Hey YouTube, spørg hvad tager du her? Og vi er tilbage med endnu en udfordring. Jeg har lige spist alt det der chili der, og jeg sværger på, at min mund den brænder op lige nu. Men det har jeg selvfølgelig set i videoen, hvordan jeg stormer ud i rummet. Ja. Lige efter jeg blev stillet den udfordring her med det der chili, der stiller jeg Rasmus en udfordring. Prøv at vise, hvad du skal spise, Rasmus. Ja, en skefuld smør. Ja. Måske noget af det klamste, man kan spise, efter min mening. Ja. Det er nok chili. Nej, det er stærkest, det må jeg også sige. Men det... Ja, okay, jeg ryster lige nu, men det er på grund af, at jeg har ondt i munden. Du er den eneste, du. Jeg griner. Nej, jeg glæder mig til. Okay, jeg tæller ned nu, Rasmus. Ja. 3, 2, 1, spis. Det er nærmest. Skål for fanden! Føj for satan! Jeg spiser aldrig smør igen! Du spiser smør på din madpakke, hvad er problemet? Jeg har lige et spørgsmål til dig. Hvordan betegner du dit forhold til smør? Jeg hader smør. Jeg tror du elsker det. Hvad er dit forhold til chili? Okay. Hvad er dit smør? Og chili? Det skal lige sige, at jeg er en kæmpe kylling, og det kommer så stærke ting, så det er derfor, at jeg rager så meget. Men okay. Okay. Det er lidt trættende selv at skulle stille hinanden udfordringer, som det er. Og I ser videoen her, så smid lige en udfordring. Til mig! Til en af os 3. Ja, til mig. Og I mig selv, eller til en af os 5, som det faktisk er. Christoffer Reis, Tamir Halevi, Rasmus Edal, Emil Edal, og så mig. Andreas, a.k.a. Vilbrun. Ja. Nå, men det var alt, hvad vi havde lige nu, YouTube. Vi ses. Vi ses, YouTube.